I vores anden undersøgelse har vi igen spurgt 9. B og 10. A. Vi stillede dem spørgsmålet, hvor mange timer bruger du på sport i din fritid? Hvor vi derefter har fremstillet et boksplot, som viser fordelingen af svarene. Vi lavede intervaller fra 0 til 1 time, 2 til 3 timer, 4 til 5 timer, 6 til 7 timer og til sidst 8 til 10 timer. Vi har en mindste værdi på 0 og en største værdi på 10. I både 9. B og 10. A dyrker 25% af personerne 0,9 timers sport. Det kan vi aflæse i den nedre kvartil her, som er de 25%, og det vil så sige, at det er under en time. Når vi hopper frem til anden kvartilen, som er de 50%, der kan vi så se, at både 9. B og 10. A dyrker mellem 0,9 timers sport og 2,5 timers sport. Når vi så hopper videre til det tredje kvartil, som er de 75%, kan vi se, at i 9. B, der dyrker de mellem 2,5 timers sport og 4,1 cirka, som vi har aflæst det. Mens i 10. A, der er der en noget bredere fordeling, der er der 75% af personerne, som dyrker mellem de 2,5 timers sport og op til 4,5 timers sport. Og den sidste del her, i det 9. B, der er der de sidste 25% bruger mellem de 4,1 timers sport og op til 10 timers sport om ugen. Mens i 10. A, der er det mellem de 4,5 timers sport om ugen og de 10.